Hej. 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 Se, jeg har noget med til dig. Kan det ikke godt spises lidt? Ja. Hej. Se, jeg kan få det mere ud. Hvor er du sulten? Ja, hej. Der er også lidt hjælp med fætter. Så. Er der slet ikke nogen, der passer på dig? Vi så, du kom gående ned af sprøjtesporet tidligere i dag. Ja. Ja. Må jeg nusse dig? Hej. Nus, nus. Den er tom. Den der. Den kan vi få. Hej. Nus, nus. Hej. Hvor er du sød. Skifter lige hånd. Hej. Er du en lille fin mis? Fik jeg også lidt slik på hånden. Nu er sådan en lille fin mis. Hej. Hej. Hvor er du sød. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Ja. Du er i hvert fald en mægtig sød lille mis. Ja. Tilbage til studiet.